en situation, hvor de to i endnu højere grad fik udnyttet hinandens kvaliteter. Der kommer en 2 minutters udvisning til Carmen Lungo, som er... Det kunne godt være hun rasende. Så som de siger her, der kommer en udvisning mere til Mette Meldgaard. Og er det ikke Meldgaards tredje, så skal der vel et... nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger. Nej, det er ikke. Jo, nu er dommerne også hen og tælle lidt sammen på det. Og skal lige konferere. 1 minut tilbage af første halvleg. Så kommer det røde kort. Diskvalificeret Mette Meldgaard for sin tredje 2 minutters udvisning. Og så kommer der et rødt kort til Anja Andersen. Hun tager fat i armen på dommer Claus Gram Petersen. Og det skal han naturligvis ikke finde sig i. Og det betyder altså, at anden halvleg bliver uden Anja Andersen på bænken. Og de behøver vel egentlig ikke at stå dernede og diskutere ret meget mere med Anja Andersen. Jeg synes, de har brugt mange kræfter på hende her i første halvleg. Anja Andersen skal væk fra bænken. Og vi har tidligere i sæsonen set, hvordan der har været andre hjælpetrænere med på Slagelses hold, der på en fornuftig vis har været med til at dæmpe gemytterne lidt, og det er en nødvendighed. Altså, Anja Andersens optræden her i dag, det er... De forsvinder simpelthen. Det er skandaløst, det her. Ja, det er skandaløst. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg har derovre, Per, det har du også oplevet en hel del i håndbolden, men her ser det ud som om, at Slagelse simpelthen forlader hallen. Man tror næsten ikke sine egne øjne, Per. Nej, men jeg må desværre sige, at jeg har oplevet noget, der er værre, også med Slagelse, men det kan ikke kommenteres på tv. Der er Sandalhus, han siger, tag det roligt. 29 minutter spillet. Der mangler altså 1 minut af første halvleg. Slagelse-holdet har forladt, mine damer og herrer, Slagelse har forladt Gigantium 1 minut inden der er pause. Skal vide, hvordan dommerparet vil takle den her situation. Her ser vi Anja Andersen i diskussion med sin direktør i Slagelse, Henrik Dudek. Vi har pressechefen, vi har faktisk et helt slæng af Slagelse-medarbejdere nede omkring Anja Andersen på øjeblikket. Og nu håber vi da, at der er nogen dernede, som kan forstå og få lidt koldt vand i blodet, og så få den her kamp genoptaget, og kan vide, hvad der foregår inde i hovederne på de spillere, som får besked på, at vi forlader hallen. Det er helt uhørt. Stort skænderi her mellem Anja Andersen og direktøren i Slagelse, Henrik Dudek. Det er svært at forestille sig, at det her ikke på en eller anden måde får konsekvenser for Slagelse efter kampen. Det må man gætte på, Per. Det kan man kan næsten ikke forestille sig, at det ikke skulle få konsekvenser. Nej, det kan man ikke. Det er fuldstændig vanvittigt, hvad vi er vidner til for øjeblikket. Det er næsten synd, fordi Anja Andersen er jo på mange måder en dygtig håndboldtræner og har meget godt håndboldforstand, men en gang imellem så slår den klik, ikke? Jo, det gør den. Og det har den altså gjort nu. Jeg ved, om vi får et hold ind, så vi kan få kampen genoptaget. Og lad os lige prøve at komme ned omkring attityder, som ligesom indikerer, at det gør de måske ikke alle sammen. I hvert fald, hvor Jana Popovic kommer ind her med en attitude, som om det indikerer, at hun egentlig ikke har fattet, hvor alvorlig en situation det er, Slagelse befinder sig i for øjeblikket. Hvor vanvittigt det er med den opførsel, som vi bliver præsenteret for her. Ja, tog i hvert fald ikke med at kalde det skandaløst, hvad der er foregået fra Slagelses side i den her kamps første 29 minutter. Altså i hvert fald, den optræden, vi har set fra Slagelses side, den kan på ingen måde accepteres, men det er faktisk også set med Aalborg-øjne, er det jo smadret ærgerligt, at de var inde i en god rytme og spillede godt, og der er der ingen tvivl om, at den her episode, den har sat sin spor også i hovederne på Aalborg-spillerne.
Men en meget fornuftig måde for Aalborgs assistenttræner at resonere på og takle situationen på. Selvfølgelig skal der holdes fokus, selvfølgelig skal man prøve at se, om man ikke kan få spillet genoptaget på en fornuftig og fair vis. Men Andersen står altså nede bag ved Slagelsesbænken. Jeg gætter på, at dommerbordet mener, at hun skal fjerne sig fra umiddelbart nærhed af bænken. Ja, men det er jo... Men det er igen en situation, hvor Anja Andersen, hun går lige til stregen, prøver at provokere maksimalt. Hun ved godt, det ikke er til at stå bag ved bænken, men alligevel bliver hun stående. Og, selvfølgelig er det, må man sige, det er tæt på at være godt gået af de to dommer, at de i situationen vælger at overse det, i stedet for at gøre et problem ud af det. Ja, det er beskæmmende, når nogen gør sig større end spillet. 21-12. Rikke Hørlykke, der er fløjtet frikast for inden. Her er assistenten René Dehn. Men det har været sådan spilmæssigt op ad bakke for Slagelse hele første halvleg. Det har langt hen ad vejen frustrationer omkring deres egen formåen og deres eget spil. Og så det faktum, at de faktisk måske har været, altså der er blevet rusket lidt rundt på hierarkiet i flokken. Spillerne har haft nogle lidt andre roller her på det sidste i turneringen, og det har måske også smittet af på deres præstation her i første halvleg.